står her på Aalborg Universitet med 3. generation af Lille Hjælper, som vi kalder Lille Hjælper Plus. Vi er 3 specialstuderende, som har bygget Lille Hjælper her og udviklet et stykke software, hvor man intuitivt og nemt kan programmere robotten op til at løse nogle opgaver. Det vil jeg demonstrere ved at tage den her rotor og så placere den over i det fikstur herovre. Måden jeg gør det på, det er, at jeg bruger en iPad til først og så sætte min sekvens op. Bagefter så interagerer jeg ved at skubbe robotten rundt og så lære de koordinater, som den nu skal køre til. Og til allersidst så vil jeg så vise, at jeg rent faktisk har kunne lave den opgave her, og at den kan eksekvere den. Så det jeg starter med, det er, at jeg går ind på min iPad, hvor jeg programmerer en task. Tasken, jeg adder en ny her, hvor den består af nogle skills. Skills, det er forprogrammerede blokke af kode, intelligent kode, der kan gå ind og så for eksempel samle noget op, eller placere noget, eller køre til en bestemt lokation. Så det jeg starter med, det er, at jeg samler en rotoraksel op hernede, så jeg vælger en pick-skill til at starte med. Den skal også vide, at det er en rotoraksel, den skal samle op, i det her tilfælde med en rotorcat på, så det vælger jeg herinde. Og så vælger jeg, at jeg skal bruge 2 forskellige. Nu har jeg så sat min sekvens op, som består af først samle objektet op, køre til nogle via-punkter og bagefter placere objektet derovre i. Nu skal jeg til at interagere med robotten, og så lære den de koordinater, den skal køre til. Så jeg siger OK til min sekvens er færdig, og så går jeg videre. Jeg kan se min sekvens herovre og se, hvor jeg er nået til i sekvensen. Plus i det vindue herovre, der får jeg nogle kommandoer til, hvad jeg skal gøre som operatør for at samarbejde med robotten om at lære den de her koordinater. Så nu lægger jeg iPad'en fra mig, og så trykker jeg på, at nu er jeg klar til at vise den første skill, hvad den skal gøre. Og den beder mig om at give den en kraft. I og med, at jeg påvirker robotten med en kraft, så bliver den fri, så jeg kan køre rundt med den. Og lige, så længe jeg kører rundt med den, så sker der ikke noget. Men lige snart jeg holder den stille, så gemmer den det punkt, som det er, jeg holder den. Så nu kører jeg den herned, hvor jeg vil samle mit objekt op, og det gør jeg cirka her. Så holder jeg den stille, og så gemmer den punktet. Når punktet er gemt, så skal jeg vise, hvordan jeg kommer ned til det punkt her og samle den op. Og det vil jeg gerne overfra, så jeg giver den en kraft i den retning, som jeg vil tilmærke mig. Så jeg trykker oven på robotten. Den måler bredden af emnet og bliver fri i den retning, som jeg har vist. Så nu kører jeg herop. Det er der, jeg vil tilmærke mig fra. Nu gemmer den det punkt. Den kører ned, samler objektet op og kører op til det punkt igen, så jeg kan programmere videre i sekvensen. Det var min første skill. Nu er den programmeret op. Min næste skill, det er at lære nogle via-punkter. Det siger, det vil jeg godt gøre nu. Fint. Igen påvirker robotten med en kraft. Den bliver fri. Jeg kan køre rundt med den. Går jeg lige herover. Jeg tager et via-punkt her på vej. Jeg holder robotten stille. Og så skulle den gerne gemme punktet lige om lidt. Kommer en bip lige, når den kommer der. Nu er det punkt her gemt. Nu kan robotten ikke flytte sig igen. Jeg vil så gerne gemme et punkt mere, så nu rykker jeg robotten 2 gange for at gemme et punkt mere, og den bliver fri igen så. Nu jeg skal jeg vente den her rundt for at gøre, og det gør jeg ved at gemme et via-punkt mere herover. Det ser meget fornuftigt ud her. Så holder jeg robotten stille, og den gemmer det punkt her. Nu har jeg så den mulighed, hvis jeg ikke er sikker på, at robotten den står helt lige og sådan noget, at jeg rent faktisk kan rette den op. Så giver jeg et tryk op på robotten, og så et moment omkring den akse, jeg vil have den til at rette op om. Og det er for eksempel den akse der. Nu står robotten helt lige. Jeg siger, at jeg vil ikke gemme flere via-punkter, men jeg er klar til at gemme mit placeringspunkt over i fiksturet. Så nu trykker jeg på iPad'en og siger, nu er jeg klar til det. Jeg påvirker den igen med en kraft, og den bliver så fri. Nu er den låst, fordi nu ved jeg, at den har den rigtige orientering. Jeg finder et hul herover, tilfældigt hul, og sætter den dernede. Jeg holder robotten stille, og den gemmer punktet. Den slipper objekter, og jeg viser, hvor den skal komme fra, ved at give den en retning. Og den åbner sådan for hende. Okay. Jeg holder robotten stille, og den gemmer så koordinatet heroppe. Nu har jeg sådan set sat min sekvens op. Jeg kan sætte min iPad igen og sige finish den her sekvens.
Hvis jeg nu lige vælger at flytte objektet over på plads igen, så kan jeg gå tilbage. Og så kan jeg gå ind og sige, at nu vil jeg eksekvere den her. Jeg kan se, at min task den ligger herinde. Jeg kan adde den til en mission, som jeg kunne sætte op af flere forskellige tasks. Jeg kunne vælge at køre taskene igennem flere gange, hvis det var det, jeg ville. Men nu vil jeg bare lige køre den her ene gang. Jeg siger start, og robotten den går sådan set bare i gang med at eksekvere det, som jeg lige har programmeret. Den kører først hen til det punkt ovenover, som jeg startede med at gemme, hvor den skulle samle objektet op. Kører ned, henter objektet, tager det med, hvorefter den så kører til det første via-punkt, jeg gemte. Den fortsætter så til det andet via-punkt. Nu vender jeg den på hovedet, så den er klar til at komme ned i. Og til sidst så placerer den så nede i hullet. Det var en nem og hurtig programmering af Lille Hjælper her på Aalborg Universitet.